Radiobølger er elektromagnetiske bølger. De udbreder sig i rette linjer, og de har samme hastighed som lysets hastighed, altså 300.000 km per sekund. På tegningen her kan du se forskellige slags bølger. Først er der jordbølger. De følger jordens krumning, i hvert fald til en vis grad, så man kan med jordbølger sende lidt længere, end man kan se. Jordbølgerne rækker omkring 80 km ved 80 meter båndet og omkring 20 km på 10 meter båndet. Så er der ionosfærebølgerne. Det er radiobølger, som sendes op i ionosfæren og afbøjes af de reflekterende lag. Afbøjningen og dermed rækkevidden er afhængig af flere ting. Solpettallet, tidspunktet på døgnet, årstiden og frekvensen. Skibdistancen, det er afstanden mellem jordbølgens rækkevidde og det første nedslag af ionosfærebølger. Skibdistancen er længst ved de høje HF-bånd. Skibdistancen er radiodød. Man kan ikke nå stationer, som ligger i skibdistancen. Forbindelser over lange distancer, DX-forbindelser, opnås bedst, når man udsender radiobølgerne i en lav vinkel i forhold til horisonten. En antenne, som bruges til DX, skal derfor udstråle radiobølgerne i denne lave vinkel. Solpletter, det er vulkanudbrud på solen, og de påvirker de reflekterende lags egenskaber. Solplettallet, det er hyppigheden af disse vulkanudbrud. Solplettallet varierer op og ned med en periode på ca. 11 år. Her i år 2012 er vi på vej mod solplet maksimum. Når det er solplet maksimum, så er DX-forholdene gode på de høje frekvenser. Selv 10 meter båndet kan bruges til DX. Og modsat ved solplet minimum, så er DX-forholdene gode på de lave frekvenser. Selv 160 meter båndet kan bruges til DX. På billedet nedenfor viser vi de tre lag i ionosfæren, som har betydning for udbredelsesforholdene på HF-båndene. Vi starter nedefra. Det nederste lag er D-laget. Det er kraftigt ioniseret, og D-laget findes kun om dagen. D-laget tager energi fra radiobølgerne, og det går specielt hårdt ud over de lave frekvenser. Det mellemste lag hedder E-laget, og det opfører sig omtrent som D-laget. Så er der det øverste lag, F-laget, og om dagen hedder det F2. Refleksioner fra dette lag giver de længste radioforbindelser. Det er vigtigt at kunne de tre lag D, E og F. Hvis vi taler om dagen, så er det D, E, F1 og F2. De lave HF-bånd omfatter 160 meter til 40 meter. Her er forholdene for DX, altså lange distancer, bedst om natten, fordi D-laget er væk, og E-laget ikke dæmper signalet væsentligt. De lave HF-bånd er bedst om vinteren. Så har vi de høje HF-bånd, som går fra 20 meter båndet op til 10 meter båndet. Og her er DX bedst om dagen, fordi D-laget og E-laget ikke tager energi fra disse frekvenser i væsentlig grad, og fordi ioniseringen af F-laget eller F2-laget om dagen er kraftigst. De høje HF-bånd er bedst forår eller efterår. Og midt imellem de høje og de lave HF-bånd ligger 30 meter båndet. Det kan ligne begge høje og lave bånd. 30 meter båndet er egnet til DX-forbindelser,
igennem hele solpletcyklus, og det både sommer og vinter.